Planlægning er altid åben for nye tanker. Der skal jo altså først ryddes op. Det hele skal på loftet. Ja, ja, men det må frem for alt ligne en planlægning. Ejerlejligheder, hoteller, lystbådehavn. Der kan jo blive ballade med dem dernede. Det bliver dyrere, end de kan betale. Vi kan jo kalde det Christianshavns lange linje. Ja, det er et kommunalt problem, men vi bygger også i omegnen. Ja, det kan vi også bare rive ned. Blev starten til Christiania i 1971, da det danske militær forlod dette sted. En krudtfabrik, en kaserne, en sø, en dam med træer, et kæmpe areal, et hul i byens plan. Det lå ikke længere væk. Man kunne høre rådhusuret slå. Midt i byens brutalitet sås en mulighed for os. Der bygges barrikader. Folk vil ikke væk. Bo et fremmed sted. Og betale en skyhøj pris. Mange havde intet sted at bo. Flere flyttede fra sted til sted. Mange kunne ikke få job. Ingen fik et med mening i. Radioavisen. I disse dage bliver Bådsmandstrædets kaserne brømmet. Kommunen har ikke midler til at investere i nybyggeri, så det må forventes, at kasernearealet vil henligge ubenyttet i en årrække. Thank you.
regeringsmagten vaklede mellem en blød kurs, inden den besluttede sig, var hundredvis brudt ind. Vi besatte os, gjorde husene i stand. Vi kaldte det Christiania. Vi krænkede deres ret. Vi følte det ikke kriminelt. Alt det skete på en dyrgrund i København. Sådan opstod Christiania, hvor vi bare tog det almindelige, vi længe havde manglet. Jeg kommer fra en lille fiskerby, der hedder Øster Hurup. Så langt ude på landet, så det er der ukrane venner. Der er 800 indbyggere. Så rejste jeg til København i 1965. Fordi jeg skulle klare mig selv, jeg var alene med mine børn. Og så stressede jeg ellers ud og tjente 1.800 om ugen i rengøringsselskab, og jeg knoklede derud af, at jeg troede, det var løsningen. Det var der altså bare, at de fandt ud af, at jeg skulle have en stilling som overordnet, så jeg kom på kurser, og jeg tror, jeg tog 600 timer i alt, inden jeg var færdig med de her kurser. Så havde jeg også en stilling som inspektrice med fri bil og telefon. Så for en 3 år siden, der træffede jeg sig ikke ild, så begyndte vi at komme her på Christiania, for han var mere uflippet, end jeg var, og jeg var jo lidt stram i betrækket, jeg havde noget af en snærre bekælling, så begyndte vi at komme herude. Og jeg fandt ud af, at jeg kunne mægtig godt lide det. For der er én ting, man kan her på Christiania. Man kan selvfølgelig, jo, man kan godt. Man kan få købevenner. Men man kan vitterlig også få rigtige venner. Hvis at man vender den rigtige side til. Og man forstår at tage for. Det skal bare være sådan noget, altså du ved, at jeg siger, i dag giver jeg en flaske jægermeister, så er I mine venner. Det er altså, det er helt pas i røven på sådan noget. Men jeg har virkelig ægte venner her. Og som virkelig hjælper mig, når de ser det kniver. Og det kan jeg simpelthen ikke finde ud i samfundet på samme måde. Det kan jeg, fordi det har folk et tid til. Ved du hvad, når man sådan går ud på gaden, og så kommer man ind i Christiania, så er det så ligesom, man føler sig hjemme, ikke? Man går ind gennem porten, og det er ligesom, man tager en for tung frakke af. Eller sådan noget lignende, det er ligesom, det letter lidt. Sådan ser jeg nu på det. I har jeres synspunkter. I ser måske andre sider af det, ikke? Men sådan kender jeg det. Bag det hele drev en tvivl os frem. Vi tvivlede på den gængse norm, at mennesker er naturlighed, kommer hinanden så lidt ved. Bag det hele drev en tvivl os frem. Arbejde en så vigtig ting. Hvorfor skulle det ikke kunne give en glæde og et fællesskab? Jeg tror i høj grad på, at man skal arbejde, ikke? Men man skal arbejde med noget, man har lyst til. Jeg tror, at man selv skal finde ud af, altså, hvad arbejde er. Altså. Fordi det er sgu ikke det, de andre kalder arbejde. Ikke? Det er sgu mere sådan et eller andet slavelort.
står vi samlet båndet. Det vi samler nu er allerede planlagt til at gå i to. Vi tvinges til at købe mere efter kort tids forbrug. Det indbyggede svid er simpelthen en hån mod vores. Jeg synes, det er meget klart. Det er jo ikke arbejde og effektivitet, der giver os stress. Det er jo fordi, vi ikke forstår, hvorfor det skal gøres. Jeg skulle tvangsindlægges til afvænding. Til afvænding for hvad? For den fri tanke? Hvad var der andet at gøre, end at grave sig ned i mudderet og lade sig opsluge af jorden igen? Blive til noget fornuftigt? Gødning for blomsterne, måske. Jeg lod som om, jeg spiste medicinen. Jeg gik ud og stak en finger i halsen og brækkede den op igen. Jeg begyndte at tænke lidt. Jeg måtte ud derfra. Endelig fik jeg lov til at snakke med mine venner. Freddy kom. Snakkede med Freddy. Vi snakkede om et keramikværksted. Jeg har pusset, jeg har mest været sådan en arbejdsmand, og rive væggen og sådan. Jeg har aldrig prøvet sådan noget med at bygge noget op. Ikke rigtigt. Jeg har aldrig prøvet noget med træ, sådan. Men det er virkelig rart. Det er virkelig rart. Det er også, det er jo... Altså, det her, det er helt regulært, noget med at bange brædderne af på, ikke? Det der, man skal gå ind og udregne, det er virkelig svært, ikke? Det bruger man enormt meget tid til bare at sætte sig ind i. Det er sådan en eller anden måde at tænke på, ikke? Det tager jo fremme. Andre, der er vant til at lære sådan noget, de kan ikke forstå, at man er så lang tid om det, ikke? Yes. Ja, altså bare sådan, at jeg skal ud til vinduer, ikke? Hvor mange brædder er ødelagt, før jeg fandt ud af, hvordan jeg skulle brænde det ud, ikke? Og det ser så enkelt ud. Men det er... Altså, hvad fanden er det sidste, kan man, ikke? Ja, det er ikke noget, jeg tænker mig i hovedet. Det gør du. Sikkert. Ja.
Der skal vi rene toiletter. Vi kan se. Ja, den er fin. De skal eksperimentere. Men hvem skal betale gildet? Jeg spørger bare. En anden en skal bare holde kæft, trist retning, mens de render rundt og spiller fandango. Skrub ud og lav noget, siger jeg. Radioavisen. Arbejdsmarkedets parter er enige om, at den nuværende økonomiske udvikling ikke kan fortsætte året ud. Enkelte ledende erhvervsfolk fremhæver, at det i øjeblikket dårligt kan betale sig med det dalende overskud, der viser sig for ejere og aktionærer. Undskyld. Ja, det fremhæves, at store dele af samfundets fundament, erhvervslivet, befinder sig i fare for økonomisk undergang, især hvis lønmodtagernes ansvarsfølelse over for samfundet ikke i tilstrækkelig grad maner til tilbageholdenhed i de evigt tilbagevendende lønkrav, som tidligere materiel forkælelse næsten har gjort til en selvfølgelighed. Her kan man prøve at sælge sin arbejdskraft. Men køerne bliver længere og længere. Der er kæmpe arbejdsløshed. De, der bestemmer over produktionen, kan ikke skaffe os arbejde. Økonomien er i krise. Det er derfor, de folk bare kræver og kræver. Undskyld, direktør Benson. Hvad var det, de sagde til den mand? De sagde, han skulle arbejde lidt hurtigere. Hvor meget betaler de i løn om dagen? For han får sine små 300 kroner. Og hvor får de penge fra til at betale ham den løn? Jeg handler med tryksager. Hvem trykker deres produkter? Det gør han jo. Og hvor meget er værdien af de tryksager, han kan fremstille på en dag? Ja, hvad kan man få? En 1200 kroner skulle man kunne få. Og det vil så igen sige, at han faktisk betaler dem 900 kroner, for at de kan komme og fortælle ham, at han skal arbejde lidt hurtigere. De er godt klar over, at der er noget, der hedder maskiner, der er noget, der hedder bygninger. De tilhører mig. Men hvor har de fået penge fra til at kunne købe de maskiner og bygninger? Ja, altså, jeg har handlet med tryksager temmelig mange år efterhånden. Så. Ja, men hvem har så fremstillet de tryksager, direktør Benson? Det er lidt mere røgnet, hvis jeg er det. Det har aldrig været os, der bestemt over det, der kommer ud af vores arbejde. Har vi sat priserne i vejret? Har vi valgt alle de andre angreb på vores levevilkår? Har vi valgt arbejdsløsheden? Men der er nogen, der har råd. De handler med vores arbejde. De bestemmer over det. Ja, så mistillid til demokratiet, det kan de. Men gå ind og finde på noget konstruktivt, der kan redde vores demokrati. Vi vil se, hvad vi kan gøre. Vi kan slutte op om parlamentets opskruning af vores skatter. Vi kan slutte op om deres angreb på hele arbejderklassens løn. Vi kan slutte op om deres nedskæringer i hjælpen til vores børn, vores syge. Til dem er også de kalder udskud. Er det det demokrati, der skal forsvare os? Arbejdsmænd, pædagoger, kontorfolk, lærere, arbejdsløse, udskud. Arbejdere strækker mod spekulationslukning af fabrikken. De vil ikke smides ud i arbejdsløshed.
staten træder hjælpende til. Politiet smider dem korporligt ud i arbejdsløshed. Regeringspartiet, Socialdemokratiet, udtaler, at det er påkrævet at gøre noget ved ledighedsproblemet. Pistolerne oppe allerede, da de kom ind ad døren. Lige med samme, de kommer ind ad døren, har de pistolerne fremme. De siger ikke en skid, jo vel? Det kan være hvem som helst. De har hverken politiskilt fremme eller noget som helst. De er simpelthen ikke mere end en halv meter fremme, da de skyder og rammer ham i benet. Og de skyder en gang til. For de skriger hverken anholdt eller en skid. Overhovedet ikke de ord der. Så kommer de andre der med maskinpistoler der, eller med karabiner, kalder de. Så kan der godt være, der går panik i et par stykker. Så kan man godt forestille sig, hvad der nu er sket. Nu må have vendt sig lidt til skuden, ikke også? Jeg tror, det var en sindssyg. En hvad? En sindssyg. Ja, det er netop det, man tror. At man tror kraftigt, at det er nogle gangster. Man fatter slet ikke, det er politiet. Og jeg kender uroen fra gamle dage. Men det er, hvad mine øjne ser. Jeg ser... Man har svært ved at komme på bølgelængde. Jeg håber, at dengang jeg havde ansvaret for det, at det lykkedes nogenlunde at tale, ikke forbi hinanden, men med hinanden om de problemer, der var. Det, der har været problemet, synes jeg, når jeg sådan i dag på lidt større afstand iagttager tingene, det er, at man har forskellige briller på, når man skal kigge på hinanden. Så siger de, ja, men nu skal I jo passe på, for vi har jo en borgerlig regering. Els Hommerhøjer, lille barn til lov. Jeg kan faktisk sige, hvad forskel der er, om de tvinger os til halvvejs frivillige at godtage det, eller en borgerlig regering ophøjer til lov. Det er en anden ting. Men nu, hvor vi har en socialdemokratisk regering, som skulle være en arbejderregering, der er jeg meget spændt på at se, hvordan det går. Der går det nemlig på samme måde, bare med modsat fortegn. Der siger de ikke til os, husk nu på, det er en borgerlig regering. Der siger de, husk nu på, det er vores egne. Pas nu på. I vil da ikke gå hen og lave noget galt for vores egne nu. Nu må I vise modhold. Angrebene på os er fælles. De kræver fælles svar. Men når der bliver svaret igen, kommer vores ledere og snakker om en anden solidaritet. Mellem os og dem, der sender os love, afgifter og forlig på halsen. Mellem os og dem, der bruger vold mod os, når vi ikke danser efter deres pibe. For at skjule, hvem der hører sammen mod hvem, bliver der gjort, hvad der kan for at splitte os indbyrdes. Ja, de arbejdsløse klager, mens en anden en må gå og knokle. De gider vel ikke lave dagens gerning, når det kommer til stykket. Og de faglærte strækker for højere løn, mens en anden en skal gå for minimumstariffen. Og se for de statsansatte, for ikke at sige pædagogerne. Skal de gå og spille langhårede idioter på min regning? Og Christiania? Kør den dog på lossepladsen. Ja, man kunne droppe arbejdsløshedsundersøgelsen på den ene side, og så kunne man samtidig give en masse frit. Altså give afskaffe mobsen, afskaffe alt det der lort med gadehandel. Man kunne give gadehandlen fri. Hvad hed det der vogneskabets afløsning i 1789, eller hvornår det var? En masse... Marie, kom herover, du skal med på filmen. Festebønder kom tilbage til deres herremænd og sagde, jamen vi vil ikke være frie bønder, vi kan ikke ud af det. Vi vil gerne have arbejde igen hos jer. Og det synes jeg, det lignede de der smede, der stod inde på rådspladsen og bad om arbejde. Fordi fanden heller, altså, har de ikke nogen idéer til noget, de kan lave? Det kan jeg ikke forstå. Altså, vi passer, altså, vi tjener vores egne penge. Vi kan leve af det her. Vi er vores egne herre. Det er korte glimt af arbejdsmarkedet Danmark 1976. Hvad har vores venner nået på arbejdsmarkedet? Jo, der var noget. Kan de føre en kost? Ja. Kan de bruge en klud? Ja. Nå, så er jobbet deres. Du skal ikke tro, du er noget. Du skal ikke tro, 8 timer dag gælder for dig. Du skal ikke tro, Per, jeg er til for kvinder. Du skal ikke tro, kvinder kan strække. Ja, 10 kroner er ikke meget, men vi ønsker en nøjsom, en ung. Du skal ikke tro, unge kan stå samme. For ung til at stå i fagforening. Arbejdsløshedskassen er ikke til for mig. Stedet her er bossernes forgrening. Til lønarbejderklasse, ungernes fallit.
beroliger vi ved at putte den i institutionen. Dem beroliger vi også ved at putte herud i Christiania. Og vi isolerer dem, og det er nok det vigtigste, vi isolerer dem fra den øvrige del af arbejderklassen. Erling. Nul Erling. Ivan. Ivan den grusomme Ivan Jensen. Kom, altså, jeg skal ikke have jer med. I skal ikke være nervøse, kære venner. Poul Erik Mollerup Børton. Ja, de er gået og lavet småsønder. Det er det, vi skal se at få ud af verden. Nå. Og så er der Niels Baden. Tommy Opel Hansen. Er det noget, der bliver brugt i mål af det der? Jeg ved heller ikke, hvad det skal bruges til. Det er i hvert fald bare et bevis for, at jeg passer mit arbejde. Og så er der ham Jakob med bjørnen der. Og så er der en, der hedder Laban. Vi skal gerne have det her legaliseret, ikke sant? Vi skal ikke have Christiania legaliseret. Altså min drøm det er, at jeg får et fotografi. Legaliserer man, dørene bliver væltet ned med brækjern og ved kraftede mig ikke, hvad man er vilde panser med skylder i ånden. Man jamen det er fordi, I lukker dem jo. Lukker dem, mand. Man siger til dem, har en dommerkendelse, så jeg kan komme ind. Hvad ravende dig, siger de så. Så brælder de døren ned. Siger de, flyt den hund, eller skyder den. Det siger de skyder. Er der en hund? Nej, men det siger de, når de kommer ind, fordi hunden den bor der. Er der ikke nogen hjemme, så knalder de sgu også hunden. Jo, men de går jo også og gemmer jer alle sammen. Vi går sgu ikke og gemmer os. Mere jeg gemmer mig nogen steder. Men det ved jeg måske ikke. Det ved jeg ikke, men jeg har oplevet på fuldt tryk flere gange. Ja. Det er så ubehagelige Gestapo-metoder, mand. Jeg har kræftet mig. Ja, og her kommer jeg med mine fredelige metoder, hvis I nu kunne... Fredelige metoder, mand. På den ene vej, og så lidt luskeris på den anden vej. Der er ikke noget luskeris, kan du. Hvis du ikke kan betale bøn, så... Altså, hvis jeg siger det er dig, så kan du ikke betale den, ikke? Og så sørger staten for kostologi i et par dage. Jeg kan godt fortælle, får jeg nogle bøder eller noget andet, så vil jeg ikke betale dig. Nej, det er der sgu da ikke noget. Aksel Pedersen skriver heller Arnfren, og så er der Gert Rømmer. Det er jo håbløst, det går jeg ud fra. Ja, det regner jeg nu også med. Så jeg skriver igen. Jeg går over på jeres information. Det er nok det smarteste. Så kan I få det resoneret. Jamen, er I ikke ret stresset? Du har ikke kaldt øje på. Nej, stress, det kender jeg ikke. Jeg fik ikke noget. Mig fik ikke noget. Tak for det. Der var sgu en dag, jeg flippede helt ud, så kommer der en, der slet ikke bor her, ikke? Hun kommer op og spørger, om hun ikke må låne en kost. Og når hun så endelig kommer ned, så ender det med, at en 4-5 Fredens Ark-beboer går i gang. Det havde jeg aldrig set før. Før jeg forleden dag. Ligesom der var også nogen, der gik i gang med det der. De pludselig stod der sgu også nogle Fredens Ark-beboer. Og knoklede løs med det der rækværk derhenne. Det fattede jeg heller ikke rigtig. Jens Brækthud, mand, og Trond. Jeg har aldrig set dem i sådan noget arbejde før. Det har jeg kraften med. Jeg gad godt finde ud af, hvor fanden det junk var henne, det er helt sikkert. Jeg tror, jeg gad det, så få det smidt ud på fuld kant. Det er lige noget for mig. Ham der? Nej, han kan jo nok lige et hak i nyerne, hvis han ikke er stedet af. Det håber jeg, han er fra en af mine gamle skoleture. Så jeg håber, han er stedet af.
Hvad? Jeg sender en af mine venner ned og køber noget forskellige steder. Eller også så ser jeg bare, hvordan folk de går som en smøgleluske. Lige pludselig laver jeg bare en rage. Så der så op til, om man finder noget den dag. Og finder man noget, ikke? Ja, så står de på gaden op til 5 minutter. Værsgo. Ud af røret. Og så kan de prøve at komme ind og brække ind igen, så bliver de bidt i røven af en hund. Det, vi skal nok få det ud på et tidspunkt, det tror jeg helt sikkert. Det tror jeg sgu. Kan du købe noget hash? Interesseret, vi skal blive her længere end 1. april næste år? Jo. Går du ej? Jo, ja. Hvor fanden blev det så vildt næste år? Prøv at høre en gang. Der står 10 mennesker heroppe næste med i dag. Hvis du bare alle sammen gerne vil rykke med. Det er det samme. Hvorfor i helvede bliver du ved med at stå altså? Så er lige ved med at fotografere mig. Det er jeg ikke så glad for. Jamen altså, hvad fanden, hvis du står og laver noget, som du går ind for, hvorfor fanden vil du så ikke fotografere? Hvad siger du mig det? Jamen, ja, vis, min røv er spids. Hvad fanden gør du selv for det? Så vil jeg også gerne. Hvad i helvede gør du selv for det, mand? Jeg gør det for det, jeg siger til folk, om de vil rykke ned. Hvad? Jeg siger det til folk, om de vil rykke ned. Ja, og I bliver stående alligevel, mand. Det er sgu ikke, du må ikke sætte det hele på mig. Ved du hvad, der kommer folk ud fra, ikke? Det første, I ser, ikke? Det er dig, der står her, ikke? Hvorfor i helvede bliver du så stående her i porten, mand? Det er sgu da dårlig, mand. Det er kraftdejme for dårlig, mand. Ja, det er sgu rigtig nok. Ved du hvad, du? Hvis du gad at gøre en skid, ikke? Det gør jeg godt. Nej, du gør. Jo, ved du hvad, hvis så vil du dukke op på aktionskontoret, der er åben hver dag, mand, og så lægge bare 2 timer om dagen for Christiania. Jamen, hvad fanden har du tænkt dig at gøre bagefter? Hvad siger man det? Hvad? Hvad har du tænkt dig at gøre bagefter? Bagefter. Bagefter? Jeg har prøvet, du ved, at stille mig dernede bagved, ikke også? Men du ved, så har jeg gjort det en hel uge, så min forretning går ned om og hjem, og så... Ja, din forretning og din røv, ikke? Det er det eneste, du tænker på, mand. Det, sådan er det, så er det spilleregler, ikke også? Gud det dig, ikke? Nej, det ved jeg godt, men så, du ved, vi må være nogle flere om at finde ud af at organisere det, ikke? Det er en lille smule stærke, ikke? Ja. Nu ved jeg, så du egentlig om at trække. Ja. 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 Ved du hvad, jeg har prøvet... Du er fandme da stor nok til, at du kommer op og sidder der, ikke? Tilfældigvis smed jeg den maling ud, jeg havde tilbage, ikke? Der havde jeg tænkt mig at lave en fed bred stræk, du, der kunne se, hvor vi bare skulle holde os ned bagved, fordi sådan og sådan, men det kan ikke lade sig gøre, fordi så kommer der en, der skal op og lige tjene nogle hurtige penge, og jeg synes, jeg sagde den af dem efterhånden. Tror vi ikke, at dommer skal gå ind? Du har stået heroppe ved porten hele dagen? Ja, det har jeg. Nå, opbliver du så stående? Fordi jeg mangler nogle flere penge nu, og jeg har noget mere hash, jeg skal have solgt i også. Ja, ja. Og hvem fanden sælger du det hash på? De scener, vi ser derovre ved porten,
Vi ser ham hver dag, så at sige hver dag. Det er hverdagsmad. Det er simpelthen shit-handel. Det er handel med cannabis, som det bliver kaldt herude. Fristad og Christiania og fristad og overdrivelser. Der er nogle mennesker, som ikke tænker på, at det er frihed. Det er også et ansvar. Og mange er fuldstændig ansvarsløse, når de kommer herud på Christiania og opfatter slet ikke det samfundseksperiment, der ligger i det. Og vil i og for sig skide Christiania noget og laver en mægtig profit på den. Dem arbejder vi imod, og det er svært for os. Men vi arbejder først og fremmest imod de mordere, som kører med de hårde stoffer. Og konsekvensen af det er, at vi også har taget nedtrapningsarbejdet op. Og det gjorde vi allerede på et ret tidligt tidspunkt i Christianias historie. Og nedtrapning af narkomaner, det er noget ligesom med planter, der skal gro langsomt. Så er der også en forståelse for, hvordan man kommer ud af stoffet. Det er ikke noget, man gør lige 1, 2, 3. Det er noget, der arbejdes på lang sigt. Og vi har været i den heldige situation, at mange har kunnet komme ud af stofferne, på grund af, vi har haft venner rundt omkring i kollektiver, og der har kunnet hjælpe os. Men det er meget vanskeligt at komme tilbage til Christiania efter for eksempel 14 dage. Det er nogle af de erfaringer, vi har lært os. Det tager halve år at kunne blive modstandsdygtige imod de forbandede hårde stoffer. Det, det drejer sig om, det er Baxis-festen. Vi har jo, som I ved, masser af sociale problemer her, og en af vores største nedtrapningsture, som koster en masse penge, den er lige afsluttet, og vi skal i gang med anden fase af den, med landophold og i gang med værkstederne. Hele festen er bygget op af eks-narkomaner fra nedtrapningsturen og venner fra Christiania. Staten har ikke ville støtte os med en eneste krone, og de sociale problemer, de vælter fortsat ind over os fra samfundet, som måske heller ikke selv er i stand til at kunne klare det. Men vi benytter derfor denne her udvej. Men altså, kære venner, god fest. Thank you.
Det er gået fint i aften. Vi har lært at køre i showbusiness-branchen. Det er mange ting, man skal øve sig i. Vi er lidt trætte, men vi er meget glade. For det her kasseapparat herinde, der er kommet 15.000 ind. Og der er strømme forbi med mennesker, som det gør nu. Og der har været virkelig, sådan, så hele hallen, den gynge af musik herude. Der har været tryk på, og det har været dejligt. Og det bedste ved det hele, det er, at mange har forstået, hvad det drejer sig om. Så det er godt nok. Den her nedtrapningstur. Nej. Det er ved at lære det vanskeligere for nogle af jer.
Vi har vind. Nej, de andre hjælper os. Okay, hey Tom. Det kan jeg lave virkelig fed musik, når I kommer ud. Så har I en hat der, ikke? Tror I klar den? Ja, vi er i hvert fald til at opleve nogle andre miljøer, det må sige, hvad nok sig selv. Vi får en masse positiv påvirkning og sådan noget, og det er sig selv, der bare går det. Det er rejse rundt og besøge andre kollektive, andre alternative livsformer, ikke? Folk, der er flyttet ud på landet, der lever i kollektiv derude, der har fundet ud af det på en eller anden måde. What is your name, man? It's your name. No, it's not there. I think where is this people there? Ah, they are leaving. They are go. This is Hadi Reist. They are go. They are leaving. Here now come to leave Trille. Yes. Trille live here. Come, then she make the house. Yes. You don't know what is she are? What? You don't know what she are? What? What is Trille? Trille. Yeah? You don't know what she are? She are? Yeah? What is? Okay, you know, understand me. You will pay to Christiania? I pay for the key. No, yes, yeah. Yes, I know that. And after, I don't know what I must, yes. Make in the kitchen. And okay, anything. Who are better? Hello, where are they? Oh, I don't know. I don't know. Okay. Are you? Yeah. Are you? Are you? But there are two. Jeg nogensinde har set, det var helt ude. Et filibus. Nå, jeg kender huslejen. Lukker du mig ind den anden vej? Ja.
kan der lige tages veje af og sådan noget der. Fordi politiet de står bare alle børn også. Og de monterer sådan en kraftig veje til døren. Det er den der, der normalt er kran herude på inden af. Yes. Okay. Ja, yeah, okay. That's fine. Du betaler husleje i dag? Ja, jeg har betalt. Ja? I til dig? Posten. Til posten? Ja. For både mig og Julie. Hvem har du betalt til, siger du? Det er en pige i posten i tinghuset. Nå, hende? Ja. Nå, okay. Så har du en betjening, du kan vise mig? Ja. Nå. Nå, det er det, det er ikke betjening. Åh, hvad da? Nå, ja, det er jo, men huslejebetjening. Åh, oh, ja. Det vil jeg godt lige se. Så har hun også skrevet en låne efter mig. Der er det. Hvad så? April. April, april. Ja, ja. Det er jo en... Det er min aprilsbøj. Aprilsnok. Ja, det er godt nok. Er det mig? Det er godt nok. Ja. 7, 10, 5. Snart. Fint. Du skal betale 75 kroner om måneden. Hvad gælder jeg? 5? 7-5. På søndag? Ja. Det er jo ikke. Det er jo ikke.
Ja. Skal vi lige hen til skrige? Altså hvis I går ned til værelset derhenne, det kunne være fedt, fordi det er et dejligt rum. Det er sgu skønt rum. Det er bare fyldt med lort, mand. Snakker du med de andre? Bedst egne som fællesrum for at melde fødsel. Og det er så spørgsmålet, om det er en god idé eller en dårlig idé. Men altså det, jeg har tænkt lidt på, det er, at vi mangler et fælles sted at sidde og spise her på en eller anden måde. Vi er så heldig stille, så vi har ca. 200 kvadratmeter, så vi cirka to. Det kunne være spændende, og jeg synes absolut, at der skulle være nul regler, og helst ikke for mange planer på forhånd, men lad os se, hvad det udvikler sig til. Det er skidt, siger man simpelthen. Lavet mad? Ja, man lavede mad til 30 mennesker måske. Så er der mad. Og jeg mener, at det man kommer an på, det er at lave rammerne for at kunne udvikle noget sammen i de rum deroppe. Ikke? Jeg synes altså, at de praktiske ting må vi så ligesom prøve at gemme, ikke? Så må vi prøve at tage stilling til, om vi det hele taget vil have de rum der. Ikke? Hvis der er materialer, så synes jeg, at man bare død i hårdskud sige noget med 2 timer hver eftermiddag, hvor Bjarne han vidste, at han skulle være der, og han kunne kalkulere med, at der ville være 2 eller 3 mand til at bygge hans rum. Ikke? Prøv at se, hvor hurtigt Marietas rum det blev bygget. Det fortæller lidt om, hvad mange folk kan lave, hvis de er sammen. Ikke? Så kan vi sgu gå op og ligesom bare lave det der fællesrum i en fart. Ja, så det er besluttet 100%, ikke? Ja, det er besluttet, tror jeg, 100%, at det der rum deroppe skal bruges til en eller anden fælles forbindelse, ikke? Derude, jo natten
morgen. Så går der ud, der så kommer ud igen. Nej, I bliver for vant til at være her. De tror I bor herude, så I smider også jer ud. Det kan lide det. Nu er ham til lille der. Ham skal vi passe for jer. Sådan en bare for sjov. Kan du høre for at bruge ham? Ja, jo. Er du med, Simon? Skal over med bollerne. Over til indkøberen, ikke? Christianshavn og de to arealer, som vi har fundet, som noget helt enestående og attraktivt for en byggemand at gå i gang med i dag. Beboelsen er Frederiksmandstrædets kasernes tidligere områder derude. Christiania skal bringes til ophør. Man bor under usle forhold, snavsede forhold. Vi er samlet i et lille område. Man skal sprede dem ud. Vi er morgen eftermiddag kl. 2. Det er fra barakken, mand. Så går vi lige op, og så begynder vi med. Det er vildt. Så sker der noget. Det skal der mere, der gør nu. Vi sidder bare og knaller og løber går. Kommunen, de har stillet nogle krav til bygningerne. Og det har jeg her et stykke papir på, hvad det er for nogle krav. I stueetage, ned under forsamlingslokalet, og det er altså på loppen, ikke? Der er beklædet skillevæggen af træ med giftplader og træporten med en jernplade. Det er for planen, der er noget, vi kan gøre. På første sal udføres to adgang med selvlukkende branddøre. Det er pandet så enkelt, som det kan være, ikke? Og så er der noget med nogle flere gifter. Teddy?
Det er morgen, du. Vi skal i gang med det her nedrivning. Hvis du er på auktionskontoret om 20 minutter, så går der en bus derfra. Fedt. Det her inde i Blågårdsplads. Blågårdsgade, Blågårdsplads. På venstre side ned til de huse her. Der er en byggelejplads lige overfor. Ja, det kan jeg sagtens. Godt. Hej så lidt. Skal du med på nedrivning? Vi har købt to opgange inde i en by. Inde i byen. Jern, lokummer, faldstammer, vandrør, gasrør. Jeg kunne sådan set godt tænke mig, men jeg har det sgu ikke skide godt. Jeg er faktisk blevet pisserabød. Ja. Ja, det er ikke for sundt at gå ind i sådan nogen uden vinduer. Ja, men hvis du er med, der så er nok skide meget at trække. Jo da. Men hvis du kan slæve ned ad trapperne? Ja, det kan godt være. Hvornår er det? Om 20 minutter, så tager vi afsted ned fra inden. Hvordan? Og hvor er det? Du bliver kørt derinde i vognen, og du bliver kørt hjem igen. Og du får bad, når du er færdig i sauna. Ja. Det kan godt være, at jeg vil sgu ikke lukke. Hvis jeg kan finde noget arbejde for dig. Ja, men om 20 minutter og en halv time, så kører vi det ned fra. Ja. Fint, fint. Hvad med de knæk, der går fra toiletterne og ude i den der 4-tommer-stamme? Dem har vi med også, ikke? Ja, ja. Når vi kommer derind, så vil vi kun være på den ene side af huset. De har fået taget derinde, og så der skiller meget i hovedet på os, hvis vi kommer på den forkerte side. Op til Boskade, så ligger det på højre hånd. Jo, tak. Ja. Dagsordenen er forslag til folketingsbeslutning om ophør af besættelsen af Bådmandsredets kaserne Christiania og Dormand med flere. Så starter vi det alvorligste fællesmøde i Christianias historie. Kristelig Folkeparti stillede dagsordenen der hed, at afviklingen af Christiania skulle starte med det samme. Det var Socialdemokraten forsvarsminister Orla Møller stærkt imod, men under pres fra Venstre ændrede Socialdemokratiet sin dagsorden, således at man vedtog, at afviklingen af Christiania skulle starte med det samme. Det vil sige, at man gik imod Socialdemokratiets egne løfter om, at vi skulle være her i 3 år i fred og ro, og guderne skal vide, at der ikke har været fred og ro. Vi husker sidste år med Brandum og alt det andet der. Men den krise, vi nu står i, er ret alvorlig, fordi vi var til møde med forsvarsminister, socialdemokrat Orla Møller forleden dag. Og han startede med at sige, han sagde ikke kære venner eller noget som helst andet, han kom bare ind, så sagde han, der er intet at gøre, I skal være ude per 31. i 3. 76. Så snakkede vi en del frem og tilbage og spurgte, hvad han havde tænkt sig at gøre med 500 mennesker uden bolig, uden arbejde. Så sagde den vise Orla, at der var så mange andre arbejdsløse her i landet, så man kunne ikke se, at det kunne blive deres problem. I det hele taget må vi se øjnene, at Socialdemokratiet er flygtet fra samtlige løfter,
Næste år vil de simpelthen bare se os ude, og det interesserer dem en handfuld, hvad der bliver af os. Så, hvordan skal vi så gå? Vi bliver langsomt kører. Jamen, hvad vil du så gøre? Hvor vil du gå? Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal gøre. Vi er flyttet ud i skoven. Vi elsker naturen. De andre kalder os elverfolk. Vi har indset, at industrien fuldkommen ødelægger og forgifter jorden. Derfor er vi flyttet herud. Vi har købt jorden fri, så vi kan bygge et helt nyt samfund. Og vi bliver flere og flere. En skøn dag vil vi have overtaget hele landet. Jeg hedder Elvira. Jeg er forelsket i en fyr, der hedder Gunnar. Men han bor inde i byen. I byens huse bor kun sorg. Og at alting ikke er som det skulle være. Gunnar, hvorfor bor du i en borg? Med murer, der er så svære. Alle de ord, der faldt, mens de udenfor tog til at grønnes. Det var os, det gjaldt. Jeg arbejder på maskinfabrikken, og her er jeg sammen med mine kammerater. Vi ved, at det er os, der skal overtage produktionsmidlerne. Det nye menneske vil opstå af fabrikshallernes smuds og røg. Men jeg er forelsket i Elvira, og hun bor ude i skoven. Mit job er på fabrikken i byen, hvor jeg bor. Jeg knokler blandt maskiner, mens ulvene de griner. Og drikker deres susser på et elegant kontor. Elvira, kom til byen, jeg savner dig, og kampen bliver hård. Elvira, kom til byen, for det er her, jeg bor her, at kampen foregår. Jeg vil, at månen lyser ned på din alpeskår, men inde over byen går den i skjul bag skyen. Og i de mørke gader går ulvene på rå. Elvira, kom til byen, jeg savner dig, og kampen bliver hård. Elvira, kom til byen, for det er her, jeg bor her, at kampen foregår. Elvira, kom til byen, jeg vil, at du er stærk. Kom, se, min hånd er åben, den venter på dit våben, så vi kan gøre oprør imod kapitalens værk. Elvira, kom til byen, jeg savner dig, og kampen bliver hård. Elvira, kom til byen,
for det er her jeg bor her, at kampen foregår. Jeg mener, at man realistisk vurderet må sige, at Christiania, som det ligger i dag, ikke kan blive liggende. Altså det er et spørgsmål om tid, og det var det, regeringen i sin tid tog stilling til. Leonard derovre med Bunkersen, som vi gør til en bolig, ikke? Altså herinde skal have sådan en vinterhave, og her udenfor på det, der er bare cement og nedbrændt. Nu der skal jeg have et drivhus, hvis jeg når så langt, så ser man bygge og bygge og bygge, ikke? Lige til de der maskiner der kommer og rydder folk ud, ikke? Og der nåede sgu ikke at plante træerne, vil man have nået at skulle komme så langt, ikke? Det synes jeg er fantastisk. Men så det er jeg ikke i stand til, altså, fordi at jeg, det er nok også noget med, at man har et barn, tror jeg, fordi at jeg synes, at der er så meget, det er det der, jeg må have et eller andet trygt sted, ikke? På vandet, ikke? Som ikke forandrer sig hele tiden. Fordi jeg tror, at jeg får selv små børn, ikke? Og jeg kan mærke, at hun også bliver lidt forvirret af at flytte rundt hele tiden, ikke? Nu mens jeg går op i det hele tiden, nu vil hun sgu hjem, ikke? Altså, det er ikke til forklaringen, at vi skal bo herinde, denne her, ikke? Jeg kan mærke, at hun sådan savner et eller andet sted, hvor hun hører til, ikke? Kun 100 meter væk fra os ligger en kæmpe boligblok. Der bor almindelige arbejdsfolk, som alle skulle ud ligesom os. Jeg har selv været med til i sin tid og brænde plankeværkene. En af dem sagde til os, vi brændte plankeværket ned. Alt er svært, men uden sammenhold har de rige folk frit spil. To tredjedel af os her i Aladdin-kvarter, vi skal væk herfra. Og jeg er ikke meget for at eventuelt skal jages ud i kafferiet, fordi jeg kan lide at være her nede på sæsonen. Jeg vil da også blive boen for fanden. Nu har jeg boet der fra 1907. Hvad fanden skulle jeg ikke have lov at bo der resten af min tid? Det kunne jeg ikke få lov til. Jeg skal aldrig ud. Men hvad så? Så kommer altså problemet med de usanerede. Om de så kan magte at flytte over i det nye? Jeg tror, at man må sige, at det må være et kommunalt problem. Det er det alle steder med hensyn til genhusning af lavbemidlede indtægtsgrupper. Og, ham der direktøren sagde, at finde et andet sted til folk, det er et kommunalt problem. Ikke mit, for sådan er loven jo. Der sker også, det sker ikke ved det, at Christiania er ved at eksplodere. Der kommer skurvogne nu, og der kommer huse, som bliver bygget herude, fordi der ikke er plads nok i de gamle huse. Og så må vi jo se at lave byplan, hvor meget de forskellige områder kan bære af nye huse og så videre og så videre. Og der kan Grønnegade i hvert fald godt bære lidt. Og så kan vi få det til at svinge. Det vil være helt fint. Og det er der altså nogle af pigerne, der er i gang med. Hvor de så skal lave et miljø til deres børn og dem selv. Når vi i sin tid besluttede, at eksperimentet skulle vare i 3 år, så hænger det jo sammen med, at vi dengang vurderede at forberede sig til, at arealet kunne anvendes til andre formål, ville tage dette tidsrum. Ham der ministeren sagde, I har fået disse 3 år. Det er tiden, det vil tage os at lave en byggeplan. Jeg kan love jer, at Christianshavn og Christiania ikke bliver til at kende igen, når de har kørt vores planer ud i livet. Magasin du Nord. Ja!
at den tavske rente af den demokratiske kapitalistiske censur. Men hvad er et demokrati uden dødstræt? Et demokrati uden dødstræt er som et Cadillac uden hjul, det ved vi. Ikke sandt? Ikke sandt, idioter? Så er det helt klart for enhver, at Danmark trænger til en stærk hånd. En stærk hånd, der kan... Folketinget truer os. Christianshavnerne skal flyttes ud. Direktøren køber flere grunde. Kommunens planer passer fint til ham. På baggrund af alle de ting begyndte folk på Christianshavn at organisere sig i en beboerforening. Kun nogle gader væk fra os besætter de nu et tomt hus for at få et sted at blive flere fra. Her var nogen af os med. Vi har kørt den afventende linjen. Den har ført til, at vi langt om længe efter meget tikken og beden, eller noget skulle få et møde med Urban Hansen. Dette møde fik vi i maj måned. Vi kunne intet konkret få ud af mødet. Der er ikke sket en pind i sagen siden det møde. Hvorfor, siger vi så? For nu har vi nemlig ændret holdning. Det siger vi, det er fordi, at vi reelt ikke havde nogen magt at sætte bag vores krav. Vi talte med tomme ord, og Urban Hansen, han ved, hvad det drejer sig om i politik. Det drejer sig om magt. Det gør, at vi selvfølgelig skal holde huset. Så jeg går til en afstemning, hvor mange stemmer for, at vi skal blive i huset. Det er vedtaget, at vi bliver i huset, til vores krav er gennemført. Vores børnehus er som end ikke meget anderledes end andre. Vi vil alligevel gerne fortælle noget. Se, der er ikke mere i det, end du ser. Men det er midt i byen, det her. Tænk, hvordan vores by kunne være. Det kunne være vores by. Tænk, hvordan vores by kunne være. Det kunne være vores by.
forklaret 1. april. For 30.000 støttede os. I de timer besluttede regeringen at vente med at få os ud. Nu kører så en retssag, om det er lovligt det de vil. Carl Madsen er vores advokat. Han vil trække tiden ud for os. Men når fjendens interesser koncentrerer os mere end nu, der hjælper ingen retssag. Der bliver det spørgsmål om magten. De kan smide os ud. De kan vedtage en lov, som siger det. Der hjælper kun solidaritet. Bevidstheden om den fælles situation. Altså, hvis du er i psykisk balance med dig selv, så er det en velvære at være menneske. Men når man hele tiden skal ned i en bølgedal, op på et højt plan, og ned og op og op og ned hele tiden, så klikker det sgu, og det gør det for mange mennesker. Og derfor jeg har fundet ud af, at herude, der har jeg sgu en mest psykisk lige sådan derude af, ikke? Jeg har ikke så meget op og ned og ned og op og sådan noget. Det er faktisk mere sjældent end dem udbygger. For det er bare dengang, jeg går ud i byen, der kunne jeg sgu godt sætte mig ned og tune nogle gange, du, fordi jeg synes, det hele det var så klumrådden, du altså. Men alligevel er det ligesom, at fagbevægelsen i dag vil få søge at få arbejderne til at tro, at nu har vi i virkeligheden noget målet, for det nu bliver vi med det hver dag, og nu har vi fjernsyn, og vi har bil, ikke? Men der ligger jo alligevel dybere problemer i det der. For ens kone og børn, de forventer måske, når man kommer hjem fra arbejde, så er man indstillet på måske at kan lege med børnene, eller tage sig lidt af dem, se hvad de har lavet i skolen, eller hvad der ellers er sket. Og for eksempel snakke med konen. Men hvis man kommer hjem og begynder at sætte og hænge i en stol og falder i søvn med det samme, det giver jo en helt anden ånd, end der burde være i sådan et hjem, ikke? Det burde jo sådan set være en glæde, når man samles. Det burde ikke være sådan, at den ene var mere ødelagt end den anden, alt efter hvad arbejde man nu kan. Der må man så bare konstatere, at som sagerne er nu, der er det kun de rige, der har ret til at indrette sig og bo, hvor de vil. Derfor synes jeg, det er meget nødvendigt, at vi lønarbejdere og folk fra Christiania indser, at det er meget nødvendigt, at vi rotter os sammen og går med i fælles kamp mod statsmagten. Hvad er der sket? Ja, vores skov blev taget til militært øvelsesområde, og det ville vi jo ikke finde os i, vel? Så kom de og rydde hele skoven for alfa, så nu er vi spredt for alle vinde. Det hele skete så pludselig, at vi ikke anede, hvad vi skulle gøre. Der var jo så mange, der troede, de var i sikkerhed i skoven. Jeg var på vej over til fabrikken. Så fik jeg videre, politiet havde været der for at spørge efter mig. Så tænkte jeg, det var nok det klogeste, hvis jeg holdt mig væk. Jeg føler mig helt tom. Min alfedrøm er helt borte. De havde magten til det. Og de brugte den. Men det var godt nok det, vi gjorde. Vi prøvede, om drømmen kunne holde i virkeligheden. Om vi kunne arbejde sammen, uden at nogle få skulle bestemme over andre. Vi kunne tage hensyn til de svage, uden at arbejdet gik i stå. Vi kunne leve, uden at forgifte jorden. Det er en gammel sandhed, at jorden og menneskene, luften og fuglene, vandet og fiskene, træerne og blomsterne, de hører sammen. De passer ind i hinanden, så alle kan være der og leve. Og vi mennesker kan bruge vores snille
til at lade livet blomstre. Vi kan også slippe vanvittigt ud over verden og ødelægge den. Ja, vi kan selv vælge, hvilket hold vi vil være på. Men valget kræver noget af dig. At du ser virkeligheden og dig selv i øjnene. Og gør det, der må gøres. Kom. Vi kommer fra byen. Vi kommer fra landet. Vi går af fabrikker. Vi mødes igen, folket om bord. Kærlighed har rejst sig. Og nu er vi her igen, nogen af os. Flere vil komme. Vi står ved den landevej, hvor du selv står. Vi havde blot ikke set hinanden før. Og foran os er alle forhindringerne, vi skal over.